Ja, sådan. For vi kan finde altså fordoubling, så kan man eksponentiel funktion. Så har vi lige et koordinatsystem her, som vi kan lige lave op, som er svinning til det. Så her er punktet til her, som er Y1 her og Y2. Altså når vi dobler det, så bliver det til 2 her, hvor vi har x1 og x2 her. Så det er lidt det, hvordan paragrafen er til det, så vi bruger så fx, b gange a x'ene. For vi kan gøre det, så har vi så fx plus med 3, 2 lige med f x a i x'ene fx a i x'ene. Så kan man lige skrive her allerede op her. Og vi kan bare erstatte det med b med funktionen for fx, b, a og x. Vi skriver så b gange. Hej, første dobbelt var det dejligt at se jer her fra 4. modul. Vi starter om 2 minutter med en lille lektion telefon der. Så vi kan allerede dividere det væk med til at komme væk, som er x. Så kan vi være sådan så kan vi få det til at være et divisionstegn her, men vi bruger potensreglen for det. Når det var ax, men jeg undskyld. Nej, det var her. Så var ax, så vi laver så ax her. Så det var en minusøje, for det får være at2. at2, som derfor er ax. Nå, så har vi undskyld, jeg har glemt hjem. Så til at være så skal vi også gøre så betyder noget, at man får T2 til at være på den anden side her. T2 er 2 til